Den 30. november 2021 blev historien mindet i Sønderjyllandshallen i Åbenrå, da Grænsekornets genforeningskoncert løb af stablen. Koncerten, der skulle have fundet sted under covid-19-epidemien, er en markering af den sønderjyske kortradition og har både gamle sange, men også helt nye sange, skrevet til lejligheden. For uden at høre nogle af de smukke sange, taler vi også med formanden for Grænsekorne, dirigenten, musiker fra Smuk og en af korsangerne. Ønsker du selv at opleve den smukke koncert, kan du stadig nå det. Grænsekorne spiller nemlig både den 13. november i Nordborg og den 14. november i Haderslev. Urpremiere for den store genforeningskoncert har fundet sted den 30. november 2021 i Sønderjyllandshallen Åbenrå. Urpremieren kan så endelig gennemføres som den første af tre koncerter. Genforeningskoncerten er en markering af GF 2020 og ligeledes markering af den danske tradition om korsange i grænselandet. Koncerten er arrangeret af Grænsekorene, som er en sammenslutning af 17 kor og 690 sanger fra hele Sønderjylland. Koncerten består af to suiter. Den første suite med de gamle sange fra tiden omkring 1920'erne, og den anden suite har helt nye værker med tekster fra Niels Brunse og komponeret af Søren Birk. Udover at bringe små dele af koncerten, taler DK Syd med formanden for Grænsekorne, dirigenten Søren Birk, en solist fra Slesvigsk Musikkorps, og en af korsangerne. Sønderjylland var fra midt i 1800-tallet centrum for politiske og nationale begivenheder. Først de slesvigske krige, derefter fulgte tiden under tysk fremmedherredømme fra 1864 til 1920, og endelig kom genforeningen i 1920. Alle disse faktorer skabte tilsammen grobund for en sangtradition blandt den dansksindede befolkningsdel, en sangtradition, som var stærkere end i resten af Danmark. I 1867 udkom den første udgave af Den Blå Sangbog. Den blev de dansksindede sønderjyders fælles sangbog, et våben mod det tyske overherredømme i så høj grad, at den efterhånden af de tyske myndigheder blev betragtet som en trussel. De kaldte den for det farligste agitationsmiddel, danskerne ejer. Sangen blandt de dansksindede sønderjyder foregik især to steder, i hjemmene og i forsamlingshusene. I skolen lærte man efterhånden kun tysk, og derfor begyndte blandt andet danske vandrelærere at rejse rundt for at lære børnene dansk sprog og historie i hjemmene efter almindelig skoletid. I den sammenhæng kunne Den Blå Sangbog også fint bruges. I forsamlingshusene blev sangbogen ligeledes central, og der opstod en stor tradition for fællessang i forbindelse med foredrag og kaffebord, hvor de danske fædrelandssange blev identitetsskabende for den sønderjyske befolkning. I afstemnings- og genforeningstiden eksploderede antallet af møder i den dansksindede del af befolkningen. Man kunne simpelthen ikke mødes tit nok i begejstringen over, at det tyske tryk var væk. Møderne kunne være vældig lange, op til 4-5 timer med flere hundrede deltagere. Og man sang af hjertens lyst måske 10 eller flere sange ved et møde. De sange, som vi skal høre i den første del af koncerten, er nogle af de sange, som var mest elskede i Sønderjylland. Vi startede med Det haver så nylig en regnet, en af de populære sange, som man omkring år 1900 i Den Blå Sangbog frarådede, at folk sang ved offentlige møder. En anden sang var Christian Richards Venner ser på Danmarks kort, en skildring af Danmark, oprindeligt udformet med 72 vers. Den var skrevet 1889,
25 år efter nederlaget på Dybbøl. Men allerede her udtrykkes et håb om genforening. Da genforeningen endelig var på trapperne, fik den andre kendte digtere i Danmark på banen. Blandt andet Henrik Pontoppidan, som allerede i december 1918, altså lige efter 1. verdenskrig, og længe før afstemningen 1920, skrev sangen "Det lyder som et eventyr" med melodi af Thomas Laub. Når Pontoppidan i sangen skriver om, at til næste sommer vejer Dannebrog igen på Dybbøl Banke, så mente han jo sommeren 1919, men som bekendt kom det altså først til at ske i sommeren 1920. Helge Rode skrev i forbindelse med genforeningen et eventyrspil, Moderen, med musik af Carl Nielsen. Det blev opført på Det Kongelige Teater i januar 1921. Stykket som sådan er glemt, men flere af sangene og musikken er stadig kendt, blandt andet nogle af de sange, som I lige straks skal høre, som "En rejselysten flåde" og solosangene "Min pige er så lys som rav" og "Så bittert var mit hjerte". Som "En rejselysten flåde" var en lejlighedssang skrevet ind i genforeningstiden, men den er jo efterfølgende blevet en af de allermest elskede danske fædrelandssange. Ikke alle sange i eftermiddagens program knytter sig snævert til genforeningen i Sønderjylland. Det gælder for eksempel L.C. Nielsens "Jeg ser de bøgelyse øer" fra 1901, der handler om det danske landskab og det danske folk. Og det gælder også Aage Berntsens og Carl Nielsens kærlighedssang "Den milde dag er lys og lang" fra korværket "Fynsk forår" 1921. Første del af koncerten slutter med Valdemar Rørdams "Danmark i 1000 år" fra 1917, og igen med melodi af Carl Nielsen. Den var skrevet til Grosserersocietetets 100-års jubilæum. De fleste af den første afdelings korsange har melodier af enten Carl Nielsen, Thomas Laub eller Thorvald Aagaard. De var alle repræsentanter for den tone, som kom med den første højskolemelodibog i 1922, og som vi stadig oplever som karakteristiske danske fællessangsmelodier. De indgår her i en genforeningssuite, som dagens dirigent Søren Birk af Grænsekorene blev opfordret til at lave i anledning af genforeningsåret 1920. Tag godt imod værket og rigtig god fornøjelse. Thank you.
Grænsekorene, det er jo en underafdeling af Danske Folkekor, og de har eksisteret i rigtig mange år. Jeg må ærligt indrømme, jeg husker ikke rigtigt, hvornår de startede, men det er der i hvert fald i starten af 1900-tallet. Hvad betyder Grænsekorene for Sønderjylland som helhed? Altså, Grænsekorene har jo været en af de største organisationer i Sønderjylland, hvad angår sang. Det er godt nok medlemstallet, der er faldet net i de sidste senere år her, ikke? Men sang i det hele taget har jo betydet rigtig meget for sønderjyderne, og det gør det stadigvæk. Også fordi, at det var det eneste, man kunne vedligeholde det danske sprog, og det er det, der var væsentligt for danskerne. Hvor kom ideen fra til genforeningskoncerten? Ja, det var noget, der blev fostret i bestyrelsen for Grænsekorene, at man skulle fejre den her genforening. Og det var helt tilbage i 2018, hvor vi gik i gang med det arbejde. Vi vidste jo, at der ville komme rigtig mange genforeningsarrangementer i 1920, og så synes vi, sangen, det hører altså også med. Og derfor meldte vi ind. Det er jo en begivenhed, altså dels 1864 og tiden under tyskervældet frem til genforeningen. Det er jo en ting, som er meget nærværende her i Sønderjylland. Og så derfor har jeg haft stor respekt for opgaven, men har samtidig været glad for det, fordi jeg synes, det er fantastisk at kunne skrive musik til, som på en eller anden måde skal indramme en stor historisk begivenhed. De handler om folket og naturen og menneskelivet, og også lidt om konflikt, krig og konflikt, men ikke så meget. Altså, der er lagt vægt på det positive og det lyse i sangene, og det er det, der har inspireret mig. Jeg har forsøgt at finde en lys tone til sangene. Den første, som er en meget alvorlig tekst, den har jeg selvfølgelig lavet en alvorlig melodi til og iklædt den mørke harmonier, men ellers lysner det op igennem sangene. Det har været super dejligt. Det har været godt. Det har jo været udskudt indtil flere gange, har jeg fået fornemmelsen af. Men nu er vi i gang, og det er første koncert ud af tre, og det har været skønt. Skønt at få lov til at spille igen. Vi har gået hjem i et par måneder, og det var frygteligt ikke at måtte spille sammen. Og da så endelig julen kom i gang igen, så var det en ordentlig arbejdspukkel, der skulle arbejdes af. Så nu er vi i gang igen, og det er dejligt. Musik, det gør folk glade, og det gør os glade. Det er dejligt. Det mest ærgerlige, det er selvfølgelig, at vi var klar sidste år. Men så kom coronaen, og så er det faldet lidt i dvale. Og det er derfor, der er ikke så mange der deltager, som der vil være 170. Men vi er stadigvæk så meget kor nu, at det giver mening. Og så, når vi så skal lære de tekster, så fandt vi ud af, at når vi læser teksten igennem først, så finder vi så poesien og hvad der nu står der. Og det gør så, at det bliver meget nemmere at så også få melodien på, for så lægger vi sjæl i. Så det ligesom kommer udtryk med kraft eller svaghed sådan op og ned, som dirigenten nu dirigerer os. Vi kommer jo dybt i historien. Vi snakker jo lidt om det, og vi ser nogle udsendelser også på YouTube, og vi har jo beskæftiget os med det et par år nu efterhånden. Så ud fra det, så får vi et godt indsigt i, hvordan det har været at leve dengang, og hvordan man hemmeligt, var dansk. For eksempel at lave lagkager, der i bunden var med Dannebrog, og så var det jo forsamling. Forsamlingshusene kom jo der en masse af, og derigennem, der har man jo også ligesom fået lov til at synge og så videre. Og det er jo videnskabeligt bevist, når man synger, så er der en masse endorfiner, der skabes, og du aktiverer en masse steder i din hjerne. Thank you.
Hvordan foregik det, da I skulle samle alle korne til den her genforeningskoncert? Ja, det var jo sådan lidt vanskeligt, ikke? Fordi først så skulle vi have ophævet forsamlingsforbuddet, ikke? Og vi var jo 180 mand, da vi startede, ikke? Og vi vidste ikke rigtig, hvor mange der kom efterfølgende. Og så skulle vi faktisk først have folk til at melde ind igen og sige, at vi vil gerne være med igen. Og som I kunne se, så er det jo lidt under halvdelen af dem, der oprindeligt var tilmeldt, der vil fortsætte. Det har været noget af en udfordring at få det igennem, ikke? Fordi vi skulle også have koncertstederne, vi skulle have musikerne på plads, vi skulle have noderne på plads, ikke? Altså, det var rigtig meget, vi skulle have på plads efter coronaen her. Og vi var jo ikke helt sikre, og det kan vi jo stadigvæk ikke endnu, om vi kan få de sidste koncerter nu her den 13. og 14. De er jo begyndt at snakke lidt om at genindføre nogle af restriktionerne. Vi håber, det går, så vi kan mødes i Nordborg og i Herreslev. Hvordan har det været at skulle arbejde med så mange forskellige kor, specielt under corona for eksempel? Det har været virkelig slemt, fordi vi var jo lige startet på at indstudere det i foråret 20, og så kom corona, og så lukkede det hele ned. Og det var jo meget trist for os alle jo. Vi har alle oplevet, hvor hårdt det har været under corona, fordi vi har skulle holde os hjemme, og vi har ikke kunnet komme ud, og vi har ikke kunnet deltage i kulturelle aktiviteter, såsom sang og musik. Så det har været en tung start. Og der er desværre mange korsanger, der er faldet fra i mellemtiden, altså korsanger, der simpelthen har holdt op med at synge, og kor, der er lukket. Så vi var lidt færre sanger her, end vi havde regnet med oprindeligt. Men jeg synes, da vi så endelig kunne komme i gang med det, der synes jeg, det er gået rigtig flot, og sangerne har taget godt imod det, og de har virkelig øvet sig på det, og gjort en stor indsats for, at det skulle blive en fin koncert. Hvilke tanker og følelser håber du, at folk går hjem med efter i dag? Jamen, jeg håber at de er blevet mindet om historien og den betydning, den begivenhed har haft, og så at de også går hjem med positive følelser om fremtiden for befolkningen og for landet og for Sønderjylland især. Så det er sådan set mine håb for hvad folk har oplevet under koncerten. Hvordan har det været at skulle mindes genforening? Det har været stort. Jeg er ikke sønderjyde af blod, men har boet her i 15 år. Og jeg kan godt mærke den opbakning, og den, det ligger så dybt i sønderjydernes blod. Så genforening, det betyder meget. Det gør det. Når man så står klar til virkelig at give en koncert, og så der pludselig kommer den nedlukning, vi må ikke have så mange folk til en koncert, jamen så lukker vi jo selvfølgelig ned, fordi vi vil jo ikke kun synge for 20 personer. Så det har været en ærgelse. Og det viser sig også, at der er mange, der springer fra, da vi så endelig må begynde igen at være flere samlet. Og det er jo ærgerligt, fordi at vi havde jo faktisk 100 mand mere, som var forberedt på at give et stort kor, altså synge til koncert. Thank you.
jeg håber, at de får en rigtig god oplevelse, og så håber jeg, at de bliver rigtig glade for at den musik, vi har leveret i grænsekorene her, og at vi kan, at de kan følge op på det. Især de nye sange, som jeg synes fortjener rigtig meget. Jeg håber, folk de sidder med en følelse af glæde, og også at de mindes, hvor meget folk er gået igennem. Altså, at man griber historien, ser tilbage på dårlige og også gode tider. Men altså, at man ihu kommer, hvor man egentlig kommer fra. Det synes jeg, især unge mennesker, det er godt, at alle bliver sådan lidt oplyst. Det eneste, kan man sige, det er, når det blæser instrumenter, så har vi altid det problem, at de nogle gange kan være lidt for høje. Men koret gjorde alt, hvad de kunne for at synge så højt, så teksten nåede ud til publikum. Det er vigtigt, at de får simpelthen teksten med, hvad hver sang indeholder af værdi. Så i det store hele, så synes de, det var en god koncert, vi lavede, og det var nogle gode nye sange, de også fik hørt. Så det er en cadeau til tekstforfatteren og til arrangøren. Hvordan er det at blande de nye sange med de gamle? Jeg synes faktisk, det fungerer rigtig fint. Jeg synes, det fungerer fint som to suiter, hvor man først hører sange og tekster, som betød noget omkring genforeningen. Sange, som var sunget og som havde en vigtig symbolsk betydning. Og så sætter det sammen med den nye suite, med de nye sange, som jo på en eller anden måde også beskriver folket, men bare på en anden måde. For uden urpremieren i Åbenrå kan man stadig nå at opleve genforeningskoncerten. Den 13. november spiller korene i Nørrehavedhus i Nordborg, og den 14. november i Harmonien i Haderslev. Vi bringer nu en helt ekstraordinær udsendelse for at meddele, at DK Syd søger nye unge journalisttalenter til oprustning. Det fremgår af en pressemeddelelse, hvor DK Syd uddyber, at man som journalist på TV-redaktionen får helt unikke oplevelser og kommer med bag kulisserne, når f.eks. Sønderborg Hus og Mejeriet slår dørene op til fest, eller når kanalen skal have kommentarer fra politikere som Margrethe Vestager og Kristin Jensen. Vi stiller nu om til vores proaktive, frivillige journalist, Signe Svane Kryer, som er med live fra Rådhuspladsen i Sønderborg. Signe Svane Kryer, hvorfor har du valgt at være proaktiv frivillig hos DK Syd? Jeg er proaktiv frivillig hos DK Syd, fordi jeg har planer om at søge ind på medievidenskab til sommer. Og DK Syd giver mig mulighed for at prøve kræfter med mediebranchen. Og derudover så har vi det rigtig sjovt samtidig, og jeg får en masse erfaringer og gode oplevelser. Og tak til mig. Hvis du har en journalist i maven, der venter på at komme ud, eller hvis du vil forsøge dig med mediebranchen, så er dette chancen for dig. Du bliver en del af et socialt, engageret, professionelt og loyalt hold, hvor vi alle løfter i flok, og du får professionel sparring og chancen for at komme på regionalt og landsdækkende tv. Kunne du tænke dig at høre mere, så kontakt DK Syd igennem vores hjemmeside dksyd.dk, eller kig ind forbi redaktionen på Store Rådhusgade 9A, afslutter DK Syd i deres pressemeddelelse.